Velkommen til Kystens Gilleleje. Mit navn er Kent Røde Hansen. Jeg er direktør for kurser og konferencer her på stedet. Og jeg vil gerne have lov til at vise jer lidt rundt her på vores fantastiske sted. Som konferencegæst hos Kysthusen Gilleleje har vi 6 dejlige store lokaler, som I kan gøre brug af. Når I har afholdt jeres konference, så har vi flere forskellige muligheder for at udnytte vores faciliteter. Vi har nogle uddannelsesfaciliteter, hvor man kan gå nogle fantastiske ture. Der er Gilbjergstien, som går lige ned til Gilleleje, som er 3 km lang, hvor man også kan nyde Søren Kierkegaard-stenen. Man kan cykle nogle fantastiske ture op. Vi har flere forskellige ruter, som man kan låne i receptionen. Man kan løbe nogle fantastiske ture også langs med vandet. Vores indendørsfaciliteter består jo af fitnessrum. Vi har indendørs swimmingpool og en dejlig sauna, man også kan benytte. I vores underetage der har vi en dejlig bar, som hedder Hollywood. Ved siden af den har vi et spillerum, hvor der er bordfodbold, der er airhockey og mange forskellige automater, hvor man kan have nogle sjove konkurrencer, hvis man har lyst til det. Når I afholder konferencer heroppe, og man har lyst til at lave nogle fælles aktiviteter udenfor, så har vi også nogle muligheder ude på vores græsplæne, hvor vi har en fodboldbane, hvor man kan lave noget holdsport. Vi har en volleyballbane, hvor man kan hygge sig sammen og få et godt socialt samvær omkring det.